Hey folkens, i dag vil jeg vise jer, hvordan man kommer oven over netter. Og det gør I så bare ved at have de her ting med. Jeg har lige valgt at sætte mobs af, fordi det er lige hurtigt survival, fordi det er bugget på den online server, hvor jeg skulle ikke gjort det. Så jeg har bare lige gjort det, fordi jeg gider ikke til at bruge tid på en Enchanted Armor. Og der er link til min lækre kanal. Der er link til hans bøssekanal nede i beskrivelsen. Så hvis jeg der er en, der bøsser, ikke også, så det er dig, men det ved vi selvfølgelig godt. Hvis jeg har lyst til at tjekke en af begge ting ud, så går jeg derind og tjekke dem ud. Men I skal have et sværd med til mobs, så skal I have en pickaxe med til at komme op af. Og det gælder bare om at komme helt op af. Indtil der kommer bedrock, så bare finde det tyndeste lag. Og så skal I også have enderperler med, det skal bruge bug, og så skal I have en ladder. Og ja, så skal man bare sige fucking YOLO. Og så skal man bare fucking vente på, at man fucking kommer derop, og ved du hvad? Det gider I sgu da ikke se på. Søs! Sådan, så burde jeg have fundet det tyndeste lag. Som jeg kan se, så skal man bare opad, indtil man ikke rigtig kan finde nogle flere blocks, som man kan komme længere opad. Så I skal bare stå sådan her, og se nogenlunde der. Så kan du se, jeg er oppe nu. Jeg er op over netter. Det kan helst ikke bruge det online. Hvis der er box ikke er tilladt, så kan I blive bandet for det her. Men hvis det ikke er, så kan I sagtens gøre det at bygge jeres faction, eller hvad end I vil her. Så kan I også lave en guldfarm, som I så kan søge på YouTube efter. Så vi ses. YOLO swag. Peace. Og husk, der er altså et link i beskrivelsen til en virkelig lækker